at kende ens rettigheder, det er så vigtigt for børn. Vi skal have ret til sådan, og så være med til at bestemme. Når vi er sammen hver en og så sammen om det her, så er det, der gør, at vi kan gøre en forskel. Vi kan godt gøre noget for verdenen, fordi vi kan godt tro, at det er bare de voksne, der styrer det hele. Men sådan er det ikke. Jeg synes, det er vigtigt at være her, fordi jeg synes, der er sket noget, efter at vi er blevet en rettighedsskole. Og det er rarere at komme i skole, fordi man ved mere om, hvad man skal, fordi man selv har været med til sådan lidt at planlægge det. Jeg tænker, sådan, at vi kæmper for, at børnene får en stemme i, hvordan undervisningen skal foregå, og hvordan skolen skal se ud, og at man skal være tryg over det hele på skolen og sådan noget. De voksne, de har ligesom haft deres tid, og vi kan selv se, hvor der godt det gik, ikke? Jo! Altså, så nu det er. Det er jer, der bestemmer, og I bliver kun ældre og får mere magt, så I kan lige så godt tage den nu. Alle rettighedsskoler rundt i hele Danmark mødes her i FN-byen, hvor at, vi skal sætte fokus på i dag 17, vores 17 verdensmål, og hvor vi har så udvalgt 4 af verdensmål, som er 3, 5, 11 og 12. Verdensmålene er det, som det vil vi gerne nå inden 2030. Vi løfter det til et nyt niveau, kan man sige. Vi skal både snakke om jeres rettigheder, men vi skal også snakke om, hvad kloden har brug for. Og I kan jo hjælpe med alt det der, der skal fikses inden 2030. Det kræver faktisk rigtig meget af børn at sige deres mening, og det skal børn trænes i. Så det er noget af det, vi gør her også, det er at give dem træning i, træde et skridt frem, sige sin mening. Hvis man nu har en plan, jeg vil gerne redde verden, så dur det jo ikke bare, at jeg siger, jeg vil gerne redde verden. Jeg synes, det er helt forfærdeligt at tænke på, at der faktisk nogen, der sidder måske ikke engang og får mad. Du vil redde verden, det er hvad. Og så, hvordan vil du redde verden? Og så, hvornår vil du redde verden? Og hvem vil du redde verden med? I ved alt om rettigheder, og I skal ud og holde fanen højt og beskytte dem for alle os andre. Men nogle gange har man brug for en god idé til at gøre det. Under hvad, der er det ligestilling mellem kønnene, vi jo har valgt. Og vi vil lave en kampagne, som så skal gå ud på det her med ligestilling. Og den vil vi så lave på børnekonventionens fødselsdag, fordi der ved alle, at der skal foregå noget der, og de voksne har sat dagen af til det og sådan noget. For at få energi, så skal man generere energi. Værsgo op og stå. Og nu fylder I bare med Henrik og mig, så ser I, hvad der sker. Vi kommer ingen vejen med de her verdensmål, hvis vi ikke inddrager børnene. Vi voksne, vi skal invitere børnene ind til en meningsfuld samtale om, hvordan vi vil have verden til at se ud nu og i fremtiden. Det handler om, at vi skal lære, hvordan man bedre får gjort ting, så de rent faktisk sker. Altså få tanker til information. Hvis jeg har et budskab, jeg vil frem, så er jeg blevet bedre til at komme ud med det ved at være her. Det har været sjovt, det har været nice at være her, og det har været mega vildt at stå på den scene foran så mange folk. Man får mere mod og styrke til at kunne udtrykke sin mening. Altså, jeg er ligesom kommet ud med mine meninger nu, og jeg har det rigtig rart faktisk.